Det danske par får ved hjælp af godt spil og en smule held sikret sig første sæt med cifrene 15-7 over indoneserne Budiarto og Wijaya. I andet sæt kommer det indonesiske par dog bedst fra start. Men med en god smash af Jonas Rasmussen får danskerne reduceret til 8-10 og kommer for alvor tilbage i kampen. Da Jonas Rasmussen og Lars Paaske får kontakt, ligner det næsten en udspilning af indoneserne. Men det bliver Budiarto og Wijaya, der snupper sættet med cifrene 15-13. Tredje sæt styrer danskerne, og de får hurtigt et solidt forspring. Men indoneserne giver ikke bare sådan slip på guldet. Paaske og Rasmussen må virkelig finde storspillet frem. Det lykkes, og med cifrene 15-13 vinder danskerne for første gang i 20 år verdensmesterskabet i herredobbelt. Der er ikke nogen af os, der forstår noget som helst lige nu. Vi er verdensmester. Jamen, det er en fantastisk følelse, og jamen, der går lang tid før det begynder at sænke sig ind i vores hoveder, at vi skulle blive verdensmester i dag. Lars Paaske, det blev en mærkværdig kamp. Efter 10 minutter førte I 13-1. Det er det afgørende for hele kampens forløb, at I fik sådan en drømmestart. Jeg tror, det blev virkelig afgørende for vores selvtillid, fordi at, der er utrolig mange nerver på, og vi skal komme godt fra start, og vi ved, at de kan komme igen og komme igen. Og omvendt ved vi også, at hvis de får en god start, så kan vi komme igen, fordi de har ry for at blive virkelig nervøse. Ikke?